sådan en tendens til at lave folk om til nogen, der ikke kan noget selv. Og det synes jeg er ærgerligt. Jeg tror ikke, vi får det bedste samfund på den måde, og jeg tror slet ikke, vi får det bedste liv, hvis vi går og siger, jeg kan ingenting, nu må det være op til nogle andre at redde mit liv. Præcis det, så jeg har brug for, at jeg synes, der er brug for en positiv liberal stemme i Danmark. Og hvordan